Okay, hej alle sammen, velkommen til den video. I dag skal vi vise hvordan I laver et salut thundershot. Altså hvor du kun skal op i luften og springe af i luften. Springer fucking højt. Har lige testet en, så det vi skal bruge, det er en pakke Flighty Maxi. I kan også bruge Flighty Mini, de er bare ikke lige så høje. Det er den samme, hvor man laver dem på. Så jeg tager en af skuden ud, det er lige meget for net der. Tager hul i toppen her. Ja, der er ikke så godt lys her. Jeg har altså ikke lige noget andet lys, jeg kan stille. Ja, hul i toppen. Tager jeg papiret af rundt om. Sådan der, sådan her. Tager en saks. Klipper i omkring. Jeg vil lige vise. Omkring sådan cirka så langt her. Så jeg skal lige være sikker på det her. Så når jeg så klipper ned, så knækker jeg bare røret af derfra. Fordi jeg kan ikke nå med min saks, hvis jeg skal den her. Der sidder så en prop ind i her, jeg lige skal ud, for jeg kan få skuddet ud også. Så I skal bare få prop ud i, hvad man ikke gør. Bare prop mod. Eller toppen, eller fandt det hedder. Så man lige den ud. Sådan her. Den skal I bruge igen. Prøv lige at møde den i hvert fald. Tager I skuddet ud. Sådan her. Tager I en tang her. Så det I gør, det er, at I gør, I tager tangen. Så skal I få alt det her bunden ud. Alt det her bunden ud her. Så skal I bare blive ved med det, indtil I kan se det der krudt. Og der skal helst ikke være noget af det her i krudtet, fordi så sådan krudtet vil nok ikke virke måske. I vil bare blive med at gøre det, indtil der kommer krudt ud. Alt skal væk af det. Så der er den næsten. Nu begynder at komme krudt ud. Jeg skal lige huske at få alt med ud her. Sådan der. De der kugler, I kan godt gemme dem. Jeg har bare ikke brug for mere, fordi så her. Jeg har 1,2 kilo her. Det er rimelig fucking meget. Så når I så tager det væk, så tager I en si. Det skal helst være med plastik, altså det her skal helst være lavet af plastik, fordi til jern kan der være chance for, at det kan antænde. Så det gør det måske ikke, men det er bare større chance. Så tager jeg bare alt krudt ud. Sådan der. Så overstil det her. Så tager jeg det der sorte pulveragtigt. Så det her kugler smider jeg bare ud. I kan bare gemme den til noget andet. Tager I skuddet. Så tager jeg det her krudt ned i skuddet. Kan jeg bare stille og roligt. Så. Man kan ikke se en skid her, men man kan ikke se det, men der er for krudt i. Der er omkring 2,5 til 3 gram krudt i. Så skynder jeg tænder lige min limepistol. Så sker det. Så venter I på at så venter I på at jeres limepistol bliver varm. Så bliver varm. Så imens den bliver varm, tager I noget vat. Det er sådan her vatmodeller. I kan se at spørge, om I kan få nogle, fordi de skal nok bruge det til at fjerne deres makeup, ikke? Så knækker den over i sådan midten. For man kan jo godt bare bruge den hele, men jeg vil gerne spare på, men jeg har ikke så mange. Tager en sådan, folder den. Sådan her. Sådan den passer i her. Den skal altså sådan lidt stram, ikke sådan, altså lige meget med, så stram som muligt i hvert fald. Tager den omkring herned til. Omkring. Her til sådan en lille stykke her. Så omkring en centimeter.
Hvis den falder ned af sig selv, så er den op, fordi der skal ikke ryge lim ned på krudtet, for det er ikke så godt. Så tager jeg slimpistol, jeg ved ikke lige, hvor varm den er. Så fylder jeg det op med lim. Min er så ikke lige varm lige nu. Sådan her. Så når jeg fylder den her op med lim, nu kan jeg kan ikke lige finde noget klip, fordi der skal lige lære det nu, men når jeg så fylder den her op med lim bare til toppen, tager I så en her, jeg plejer bare at tage den og så lægge den ovenpå her, og så vende den på hovedet. Så klipper jeg den her der og resten af papiret rundt, og tager så den her igen, tager bare skuddet ud, og det skal være på den her side, hvor det her lunte noget af, den skal vende nedad. Så når I tager den ned, ja, så tager I så bare den her ovenpå, og så er den faktisk færdig. Og så resultatet, det er nogenlunde til. Så det er sådan her ud. De er rimelig høje. Det er sjovt sådan noget. Der er god, og den her lunde skal bare sidde i, fordi nu kan komme væk, ikke? Hvis det ikke lige virker. Men det gør det. Så det var alt for den video. Tak for at I så med. Husk at subscribe og like for at se mere content. Og skriv i kommentaren, hvis jeg skal lave nogle andre kanonflag. Jeg kan lave mange forskellige.